Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til den her Minecraft video, hvor jeg skal, øh, jeg skal lige hurtigt herinde og lige, bum bum bum, sådan, jeg skal lige hurtigt, øh, jeg skal vise en video, hvordan man, man, øh, man, øh, når, ved, hvordan man, sta man øh, starter med at være fattig, men så bliver man på et tidspunkt rig, det skal jeg vise, og øh, og øh, jeg øh, jeg har gemt en mine et sted her i området som skulle øh, hvor der faktisk skulle hvor der skulle egentlig være øh, hvor der en, hvor det egentlig faktisk skulle være verdens vildeste mine det, var, det havde jeg i hvert fald hørt øh, og jeg starter med at være fattig og det eneste jeg har råd til det er nærmest sådan nogle øh, slitte slidte læderstøvler. Og vi starter lige med at lige vise mit hus her som øh, fattig. Og øh, jeg bor faktisk bogstaveligt talt Eller, jeg bor faktisk i et hul i jorden. Og så har jeg jo... Eller, det her ligner meget faktisk det hus, jeg lavede, øhm, øh, der er lavet rig versus fattig. Det, det her, det ligner faktisk meget det, øh, det fattige hus, undtagen der er kommet lidt flere ting i kisten og øh, jeg har fået toilet, ja. Yeah. Og øh, så øh, har jeg de her ting, jeg har en blå blomst, og et stykke snor, øh, noget kul, en pind, en giftig kartoffel, en fakkel, og noget rød kød. Og så en, en rød seng, og så to og ovne, ja. Yeah. Og øh, så er toilet der. Og øh, så var det meningen, at der skulle være verdens vildeste mine her omkring. Og øh, jeg prøver at se. Uh! Yes! Jeg, jeg fandt... Hvad? Øh, uh, uh, uh. Jeg, jeg har fundet en... En... Iron pickaxe. Den lå bare på jorden, og så samlede den op, åbenbart. Jeg tror, det der ikke er verdens vildeste mine, det... Tror jeg ikke, måske. Måske var det, måske ikke. Og øh, ja, det her, det er lige noget andet, jeg har lavet i, øh, i øh, den her verden her. For eksempel det der, det var det derinde, jeg lavede den der, øh, den der sang der. Hmm, måske var det her. Der er i hvert fald en ned. Hmm. skal vi se, om jeg kan blive rig og... Der er lige noget helt andet, jeg vil lige sige hurtigt. Øh, det er fordi, øh, øh, hvis den her video, den får over... Øh, 200 likes så øh, så så vil det gøre mig mega mega glad og ja. Øhm, yeah. øh, det var lige noget hurtigt. <gåh> jeg har fundet den verdens vildeste mine. Den har jeg fundet. Yes, den har jeg fundet. Yay. Jeg fandt den vildeste mine, eller jeg har faktisk selv selv bygget den her mine her. Oh my god, damn. eller undskyld jeg lige sagde det der, men men What? Der er mange diamanter her. Jeg har... Okay, der er mange ting hernede. Og oh, oh. der er mange øh, gode ting hernede, som jeg faktisk selv har lavet den her mini i kreativ. Men så gik jeg i Game 0 her, eller i Survival her, i videoen. Og øh, jo, jo fik de her øh, de her dejlige øh, ting. Og oh, jeg har mange diamanter. Jeg er allerede i level 10, øh, bare på den her enkle episode. Og så skal vi også se, hvor højt level jeg kan komme over en mine, jeg selv har bygget. Fordi øh, jeg jeg jo skulle se, om øh, øh, hvor, hvor højt... Eller den her video, den gik faktisk ud på, at jeg skulle vise, hvordan øh, gør man for fattig og bliver til rig. Øh, ja, hvordan skifter man for de to ting. Nu finder jeg Iron. Det er jo også lækkert. Ja, det er. Så finder jeg flere diamanter. Og oh, jeg har godt nok mange diamanter. Jeg har. Ja, og øh, så skal vi jo se, hvor, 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 hvor højt level jeg er i, efter jeg har udryddet hele minen for alle de ting, der er i minen. Det, det kunne jo være fedt at se, hvor højt level jeg egentlig kom ud af det. Ja, og øh, er det noget, jeg har sprunget over? Nej, ikke helt. Jeg har jo... Øh... Jeg har godt nok mange diamanter. Det må man sige. Ja, det må man jo. Og så er der kover. Det er noget, jeg ikke har sat. Det skal jeg lige sige. Det har jeg ikke. Oh, det er nærmest kedeligt at finde diamanter, så mange der er her, som jeg selv har sat. Nu finder jeg lapis. Yay! Så kan jeg en chance, når jeg finder noget, noget obsidian. Og, og en bog. Eller når jeg får fat i det. Ja. Yeah. Der er lige nogle flere diamanter. lækker, lækkert. Øhm. Øh. Og det her det, er sku ja, det her, det er den vildeste mine, jeg nogensinde har lavet. Ja. Yeah. oh, jeg har over en stak diamanter. Det er jo vanvittigt meget. Så mange diamanter, jeg har, jeg har øh, sat her. Jeg har over en stak diamanter. Det er jo vanvittigt fedt. Øhm, undskyld, det er lidt mørkt her, men det er fordi, jeg lige miner. Så finder jeg iron. Det er også noget, jeg har sat. Jeg skal ikke sige, at jeg kun må hakke det, som jeg selv har sat her i minen. Der finder jeg emeralder. Emerald det er nærmest det, jeg har mindst af. Jeg har næsten en stak lapis. Lucy. Lapis Lucy. Yeah. Så finder jeg lige nogle flere diamanter. Åh, oh, der er meget her i den her mine her. Og det her, det er sådan, man gør sig fra rig og bliver til Eller fra fattig til rig i Minecraft. Eller det er i hvert fald en af de lette måder at gøre det på. Jepsi. Og øh, mere lapis. Der er godt nok meget lapis. Øh, uh, ja yeah. Jeg har næsten Jeg har to stakke lapis Jeg har mere jeg har, Der er mere lapis i den her mine End der er diamanter Men der er også godt nok meget I den her mine her Ja yeah. Det må man jo sige Jeg har, la jeg har lavet verdens vildeste mine Ja, yeah, jeg har Så har jeg godt nok minet meget jeg mig der lidt flere. Ting Ding, ding, ding ding, bing bing. Ling ling, bing bing, ling og ving, ving bing. Nej, det gjorde det faktisk ikke. Men så kan vi jo også grave os op. Ja. Og jeg har godt nok fundet meget i den her øh, virkelig gode mine. Øh, øh, og oh, jeg har Godt nok meget. Ja, jeg har. Ja, det har jeg da. Jeg har vældig meget. Øhm. Nu har jeg gør, lige meget op. Og så, øh, Fandt jeg meget. Ja, jeg gjorde. Jeg fandt meget. Uh, jeg samlede et æg op. Jeg bliver jo rig. Jeg er i level 18. Jeg kan jo lave så meget. Ja, jeg kan. Og det her, det er så fedt. Men ja, det var det, jeg sang den der sang der. Øh, hvor er nu mit øh, fattige hul? Jeg kan nærmest lave et, øh, et, et lapis. Et hus. Det kan man nemlig lave i Minecraft. Fordi der findes noget, der hedder lapisblock. Ja. Det, det gør der. Og, øh, Og jeg tænker lige hurtigt, at jeg, øh, min pickaxe er næsten gået i stykker. Det er mit spindelvæv, ja, yeah. mit langsomme spindelvæv. Det her, det var min fattige ting, eller min fattige start. Og, og så kan jeg lægge det her op i øh, kisten. Jeg har godt nok fundet meget på den her vej her. Og øh, så tænker jeg, at jeg måske finder lidt af mad. Ja, det, var, øh, det her, det var en øh, video, hvor jeg viste, hvordan øh, hvordan øh, bliver man rig, når man starter som mega meget fattig. Og så bliver man mega meget rig, og kommer i level 18. Fra label, for, hvordan øh, starter man i level 0, og bliver til level 18? Det var mine diamanter. Og lapis, og øh, emeralder, og iron, og hvad man nu kan finde. Og øh, tak fordi du så vil huske at subscribe. Det er nemt, det er lækkert. Hej hej. Vi ses i næste gode video. Ja, de er jo alle sammen gode.